Hej, jeg hedder Pernille Blok Madsen, og det er mig, som der har skabt Egedal Forum. Egedal Forum er et sted, hvor man kan gå ind og læse om alt, hvad der sker i lokalområdet i Egedal. Du kan læse om gode områder, du kan finde ud af på aktivitetskalenderen, hvad sker der, hvornår, så du kan være med til alle de gode aktiviteter, der er. Du kan også læse om, hvilke sportsklubber og foreninger, der findes, så du kan finde gode sportsgrene til enten dig selv eller dine børn. For virksomhederne, der laver vi præsentationer, hvor vi fortæller om, hvad er det for nogle virksomheder, der findes i Egedal, hvad står de for, hvad er de rigtig gode til. Og for dig som virksomhed, der har du muligheden for, det er en anden form for annoncering, eller hvad man kan kalde det for, at du kan fortælle om, hvem står bag den her virksomhed, hvad er det I kan, hvad er det I også kan, som mange måske ikke ved. Ud over den virksomhedspræsentation, der har I mulighed for at gå ind og lave nogle gode artikler omkring gode tips inden for jeres område. Det kan være, at der er noget, der er årstidsbestemt, som der kan få fokus på, give nogle gode råd brugerne, som skaber nogle relationer, og som gør, at de husker jer for noget rigtig godt. Det mener jeg er med til at danne et godt lokalområde, at man kender de dygtige virksomheder, der findes. Hvis du som virksomhed har lyst til at være med på Egedal Forum, så må du meget gerne skrive mail til mig på kontakt@egedalforum.dk, og du er også meget velkommen til at ringe. Det kan du enten gøre på telefonnummer 28 89 71 28 eller 61 69 36 60. Og det kan man også, du kan også finde alle kontaktoplysninger derinde, men jeg tror faktisk, at det er med til at skabe en god opmærksomhed omkring, hvad det er, I lige netop er gode til.